der havde Ved mod Jakob i dag. Jeg blev overrasket i åbningen af Frans, men jeg tror, jeg fik en god stilling til åbningen alligevel. Med en masse tang. Så på et tidspunkt ændrede stillingen sig lidt, hvor jeg gik efter et kongeangreb, som var virkelig svært at forsvare sig imod, da jeg brød med G4. Så jeg tror, det var godt hele vejen.